og velkommen til Chilismagning med Patrick. I dag så vil jeg fortælle jer lidt om en habanero her, og så vil jeg smage på den her til sidst i videoen. Ja, det er en af de stærkeste chilier i verden, og jeg tror I alle sammen har set den video med Bubber, der spiser den. Jeg skal lige vise jer, hvordan en rigtig mand han spiser den. Så for at få olierne frem i hele munden, så dypper jeg den lige hurtigt i vand. Godt og grundigt ned der. Ja, så ser vi om det er stærkt. Det er en dejlig frugtsmag. Det er lidt kraft. Ja, den brænder går nok en lille smule. Ja, det er forfærdeligt det her. Og nu savler jeg. Det var ikke så slemt den her. Ikke skal vi tage en ny en der. Okay, nu, der den rammer. Og der rammer nu.